Det er en helt fucking vase. Det er faktisk sådan en, man laver vin i, den her. Ja, jeg vidste. Ja, damn. Det er fordi, det er farligt, for dør nemlig. At det sprøjter. Det er fordi, nej, det er ikke. Det er fordi, at den her, det er, prøv at høre, det er lavet af glas, det her, ikke også, Magnus? Det er lavet af glas, det her. Og hvis man laver det lidt forkert, så kan det faktisk godt eksplodere. Og så vil der være glasgård ud over det hele. Hvad så med Det er derfor, så derfor har jeg lagt det her beskyttelsesglas op foran her. Det er aldrig sket, den er, prøv at høre, det er aldrig sket, den er eksploderet. Men det er bare en sikkerhedsting, fordi den er så stor her. Ja, hvad hvis Nej, men jeg har en lang pind, jeg kan gøre det. Kameramænd dør aldrig. Så behøver jeg ikke at stå lige ved siden af. Må man godt tage de her briller på nu? Ja, vi skal gerne have briller på, men Jeg vil sgu ikke have briller på. Det lyder det. Vi er kameramænd. Vi dør ikke. Vi er kameramænd. Vi er kameramænd. Vi kan ikke dø. Kameramænd kan ikke dø. Det er fysisk umuligt. Vi tager ikke briller på. Husk, tager briller på. Ja. Ja, Valdemar. What? Ja, Valdemar, det var dig, der stillede spørgsmål. Kommer den til at eksplodere? kun hvis jeg gør det forkert. Så hvis det ikke så er det forkert. Han kommer ikke til at gøre det forkert, fordi vi taber, men vi tager et spil. Jeg håber også, han gør det forkert. Så dør alle de andre. Vi vil se, at gøre det forkert. Ja, det ville være så sjovt, hvis vi skulle gøre det forkert. Og så havde vi ikke engang sikkerhedsbriller på. Det var meget. Ja. Det kilder en nu. Først er det. Jeg ved ikke engang selv, hvad jeg Hej Thomas, hvem end du viser den her video til. Man kan både få det til at gå langsommere og hurtigere. Det her, det er rent sprit. Skulle lige sige stille. Det er rent sprit det her, så den går ret hurtigt den her. Hvis man hælder vand i det, så går den langsommere reaktionen. Så kan I se den hurtigt eller langsomt? Hurtigt. Den som der larmer mest. Jeg putter en lille smule vand i. Den der ser 16 ud. Den der ser 16 ud. Ja, kan du ikke gøre det? Ja, det der ser 16 ud. Hvad er der i? Bare så længe vi er stille. Bare vand. Jeg kan nemlig kun lave det én gang, så skal man vente flere timer, før man kan lave det igen. Du kan bare finde en anden flaske. Fordi, jamen jeg har kun en af den her. Der kommer nogen. Hvis I åbner der, kommer der en luft. Der var Mette. Jo, Mette. Mette, vi skal tage og bruge, og vi har ikke briller på. Mette, jeg er kameramand. Mette, jeg er blevet kameramand. Mette, det kommer til at gå bruge. Kun hvis vi er heldige. Så finder jeg ud af, at jeg ikke engang filmer. Ja. Ej, jo, så du har briller på, det har vi ikke. Vi sidder for os. Nå ja, I dør, fordi I har ikke briller på. Vi sidder ikke engang bag os. Vi kan ikke dø, fordi vi er kameramand. Vi behøver ikke, vi er seje. Nej, vi er kameramand, vi har ikke brug for det. Hey, væk med de briller. De der briller skal sgu væk fra vores bord. Det er det sidste forsøg. Hvis du tager en hurtigt til mand. Ja, så vi skal være helt stille, den er man rigtig. Og det er blandt godt nok. Ej. Du skal bare tjekke. Jeg tror, det er blandet godt nok nu. Ej, kan vi ikke lade det blive derinde? Det virker bedst. Nå, så skal det ikke blive. Så måske sker der noget, måske sker der ikke. Hvad med, vi bare fylder den Hvis helt det op? ikke virker så godt, så prøver vi bare næste gang. Yes. Vi mødes om 3 timer efter skole. Få den til at gå bagum. Lige skal det bevidst forkert. Nej, jeg gør. Få den til at eksplodere. Okay, jeg tænder den nu. Men det er meget højt. Det virkede ikke. Ja. Det gør jeg lige på en anden måde. Det virkede. Rest in peace. Ja, den skal ned. Det fejlede. Pas på, Thomas. Øj. Det var ret langsomt. Okay, jeg kan godt gøre det en gang. Hvad for
en idiot sagde, kan vi ikke gøre det igen. Vi overlevede. Mor, vi gør ikke. Build different.